Den anden epoke er så de næste 10 år af VIVAs historie. Der er stadigvæk masser af frivillighed, men vi begynder også at få lidt mere struktur på tingene. Vi får blandt andet professionaliseret volontørarbejde med lanceringen af Impact, og vi begynder at kunne tiltrække midler fra Danida, fordi vi sammen med vores partnere herude i verden begynder at blive lidt bedre til, hvordan vi egentlig hjælper børn. En periode, jeg er særlig stolt over, det er, da vi får etableret kontoret i Aarhus omkring 2010. For mig der er det også markeringen af et nyt fundament, der bliver skabt. Vi får nye folk ind i bestyrelsen, vi får revideret vores vedtægter, og vi når også de første 1000 givere. På den måde så får vi ligesom skabt et solidt fundament, som vi kan vokse ud fra. Og for mig der er der virkelig mange mennesker, der har været med på den rejse, og det gør mig så stolt at se, at der stadigvæk er mange af jer, der stadigvæk er med ombord, både giver og frivillige og folk i bestyrelsen. Og det er et kæmpe privilegie for mig nu at være ude i den her del af verden og se, hvordan det bare virker.